Vil du op til mor sidde? Vil du op til mig? Nej. 22-årige Line er netop blevet mor for tredje gang. Det her, det er så Alexander. Hendes to første fødsler var hårde, så hun frygtede, hvad hun skulle igennem denne gang. Lige nu går det rigtig godt, efter jeg har fået det her prinsessestik. Åha, det er en, jamen det er jo Guds gave til kvinder, det her. Det må man have lov at sige ja til. Men det er ikke ens betydende med, at jeg skal føde igen. Men Line kom også igennem sin tredje fødsel, og lille Alexander kom til verden. Det var en ret hurtig fødsel, da den først sådan rigtig kom i gang. Jeg lå her på sofaen og så fjernsyn, og så falder jeg selvfølgelig i søvn på sofaen. Det gør jeg så tit, for jeg kan sige, hver aften. Så vågnede jeg bare ved, at jeg synes, jeg er skide ondt. Den lille dreng, som var på vej til verden, har to fædre. Hej. Det er parret Michael og Peter, som Line har mødt gennem siden regnbuebarn.dk. Og begge fædre nåede frem og var med til fødslen. Jamen, vi kommer så på sygehuset. Jeg får det ikke skal være løgn, altså jeg er allerede presvær i bilen, og Alexander skulle kun lige vendes rigtigt, og så blev han faktisk født. Og jeg havde direkte fået at vide af jordmoren, at hvis han ikke var kommet skævt ned, så havde jeg allerede født i bilen. Skal du med op og vise lillebror? Hvad, Martin? Hvad? Skal du op og vise lillebror? Ja, det er din lillebror. Ikke? Jeg nåede jo ikke at få prinsessestikket, selvom jeg nok må sige, at jeg ønskede mig det. Jeg vil sige, at eftersom min vejer ikke var så kraftfulde under denne her fødsel, så vil jeg sige, så overlevede jeg uden prinsessestikket. Skal vi tage billeder, synes du? Ja! Ja! Yeah! Skal vi tage et af lillebror også? Så. Se, så er der lige lidt til dig herinde, du skal ind og sove. Da Line kom hjem fra hospitalet med sit nyfødte barn efter en forholdsvis nem fødsel, opdagede hun, at der var et eller andet galt med den lille dreng. Og nu startede der en kamp for at få ham indlagt på hospitalet. Cirka et halvt døgn efter, at Alexander han var blevet født, begynder jeg at registrere, at der for alvor er noget galt. Det hele det starter med, at han ikke rigtig vil spise. Og så ringer vi ind til Kolding sygehus og forklarer, om han ikke sådan rigtig vil spise. Jeg synes også, at hans ansigtskulør, det synes jeg heller ikke så ud som en nyfødt skulle. Jeg ringer igen ind, fordi at han bliver ved med at kaste op. Og der er ikke noget, der hjælper, at det var den babysygeplejerske der, hun blev ved med at råde mig til at gøre. Og det eneste, hun slutter af med at sige, jamen vi kan desværre ikke gøre mere for dig. Jeg ringer 5 gange selv ind til Kolding sygehus, til barselsklinik. Vi har fået at vide, at vi skulle kontakte, hvis det var, at vi ikke oplevede, at barnet havde afføring inden for 24 timer. Det havde Alexander for eksempel ikke. Yderligere så har Michael, som er Alexanders biologiske far, han har også haft ringet. Yderligere har min sundhedsplejerske også haft ringet, som jeg blev nødt til at tilkalde akut. Der gik 2 dage, før han blev indlagt, for da han var blevet født. Altså, hvis Alexander ikke var blevet indlagt, så havde han været død inden for relativt kort tid. Det fik vi at vide. Ja, skulle du se lidt tegnefilm? Se. Da Line 2 dage efter fødslen blev indlagt med sin nyfødte søn, viste røntgenbilleder, at der skulle handles hurtigt, hvis Alexanders liv skulle reddes. De kunne se, der var noget med hans tarm. På de røntgenbilleder der, han er rent faktisk
Ja, hvordan skal man forklare det? Altså, han er faktisk dødelig syg. Altså, han dør, hvis han ikke bliver opereret. Jamen, så sker der så det, at vi får at vide, at, at vi skal tage stilling til, om han skal døbes eller navnegives. Jeg var slet ikke i tvivl om, at, at Alexander skulle døbes der, fordi at, jeg skulle være helt sikker på, at der var nogen, der kunne tage sig godt af ham, hvis det var, at han ikke overlevede. Er der mere sulten? Hvad? Men de mistænker Alexander for en helt bestemt tarmsygdom, hvor der er mangel på celler i hans tyktarm. Men de kan ikke sige det endnu, fordi han er så lille. Nå. Så får du lidt mere. Hva? Jeg vil nok sige, den nat, hvor han både blev døbt og opereret, altså, når man går igennem sådan ting, så tror man på alt. Jeg tror, jeg bad nok til Jesus og Gud rigtig mange gange den nat. Og jeg bad også om, at en engel måtte passe på ham. Lines søn tilbragte de første 3 uger af sit liv på hospitalet. Nu er mor og søn kommet hjem, og Line må selv passe lille Alexander, der efter operationen må leve med en stomipose. Jeg vil sige, første gang jeg hørte, han havde stomi, og jeg så det, der synes jeg, det var sådan lidt skræmmende. Men man vender sig til at se det, og nu generer det mig overhovedet ikke. Altså, nu er det bare sådan lidt, at... Ja, nogle skider ud af røven, og så andre de skider ud af maven, altså... Ja, jeg tænker ikke sådan over det mere. Hvis man gerne vil skifte posen, som man kan med det her to-delsystem her, ikke, så er det jo bare lige at tage den af her. Og så kan man se, at den her hvide ring, der ligesom er udenom her, det er et tegn på, at faktisk selve pladen her og snart skal skiftes. Men altså, posen, det er i hvert fald meget vigtigt at tjekke, at sådan noget er i orden, fordi han skal jo kunne følge sin udvikling som andre babyer, sådan rent motorisk, eller med hans motorik og sådan noget. Han kan jo ikke komme om og ligge på maven og lege som andre børn, hvis der er sådan en pose fyldt med lort og med prutter og sådan nogle ting. Alexander skal fremover være tilknyttet en specialafdeling på hospitalet, som følger udviklingen i hans sygdom. Og så er der mindst én operation mere i vente. De regner ikke med, at han skal have stomi resten af sit liv, men de ved jo, hvor stor del af tarmen er syg nu, fordi det er for lille til, de kan sige. Så jeg tør ikke sådan rigtig at tro på noget, før at... Ja... Jeg vil ligesom er derinde, og han er blevet opereret og sådan nogle ting der. Skal du med op? Ja, det skal du. Du skulle bare lige ligge der, mens mor hun vasker dænger, ikke? Skal vi gå ind i stuen, Martin? Eller skal vi gå ind på dit værelse? Lines datter Maria er kommet hjem efter et besøg hos sin far. Det er anden gang, Maria bliver storesøster, og hun har taget godt imod sin nye lillebror. Ja, hun er helt vild med ham og vil gerne holde ham hele tiden. Og stod det til hende, så skulle han jo sove inde på hendes værelse også. Men det kan han ikke. Ja,
Jamen, Alexander, han skal ikke sove i den endnu. Vel, først når han bliver større, ikke? Altså, hun har jo fortalt utrolig mange sjove ting og spurgt om mange sjove ting. Hun fandt jo hurtigt ud af, at Alexander, han var mørkhåret. Så hun var helt overbevist om, at Alexander, han var udlænding. Og har også spurgt, hvilket land han var fra. Det var noget af det første, hun spurgte om. Det var, hvilket land han var fra. Og mor taler han egentlig dansk. Og ligesom det har været svært at forklare, hvor lillebror Alexander kommer fra, har det heller ikke været let at forklare 5-årige Maria, at han har en alvorlig tarmsygdom. Altså, Maria er stadigvæk for lille til, vil jeg sige, at forstå, hvad der er sket. Hun har ikke fået alt at vide. Jeg har for eksempel ikke fortalt hende, at han har været ved at dø. Jeg vil ikke gøre hende bange. Hun har set, at han har kastet op og været dårlig. Så det, der er i det, det er, at lillebror er dårlig og har kastet op, som hun har set. Og så har han så været indlagt. Så har hun set hans pose. Og det har hun taget meget stille og roligt. Stille og roligt med ham, ikke? Han er ikke så stor endnu, vel? Og så har hendes veninder jo også spurgt, om det var rigtigt, at alle hans tarme var ved at falde ud af maven. Og det er i hvert fald sådan, Maria har formuleret det. Og har også fortæller vidt og bredt til alle, vi møder. Jamen, min lillebrors tarm, den sidder ud af maven, så nu ved vi ikke, hvad vi skal bruge hans numse til mere. Hvor tager vi ham? Åh, åh, åh. Jamen, så er jeg lige. Det var godt.